Jeg tror, at letbanen betyder øget bæredygtig transport. Det vil betyde sammenhængskraft i området, og ikke mindst liv i Lyngby. Liv i Lyngby er et vigtigt tema, og noget af det, vi skal bygge videre på. Og byen har jo utrolig meget at byde på med handelsmuligheder, og grønne områder, og restauranter, og biografer osv. Jeg kan godt forstå, at der kommer reaktioner på, når man laver en letbane, og den skal gå midt gennem byen her. Men jeg tror, man skal se det som en mulighed for også at tænke noget nyt omkring det miljø, som skal være hernede i midtbyen. At vi får det udnyttet på en god måde til at få folk ud i gaderne, de studerende ned fra DTU, og i det hele taget også får tiltrukket nyt kundeunderlag fra omliggende kommuner. Det tror jeg, det vil give noget positivt for Lyngby. Jeg synes, der er behov for netop livet, altså for livet ud på gaderne. Det kan være forskellige pop-ups, det kan være i forlængelse af vores Science City Lyngby, at vi får mere af det her science, vi har så utrolig meget af i området. Får det ned, får det udstillet, får givet folk en oplevelse af, hvad det er i virkeligheden området har at tilbyde. Hvis man gør den til et aktiv også her igennem bymidten, får skabt noget liv rundt omkring letbanen, så tror jeg, at den vil have en positiv betydning. Men gør man ikke det, så kan det selvfølgelig også blive en dårlig oplevelse af, at der kommer transport igennem byen hele tiden. Jeg tror på, at man vil få noget godt ud af den og vil eksperimentere med forskellige løsninger her ind igennem bymidten.